Valois ligger dybt inde i de franske alper. Området byder på et helt fantastisk skiløb for hele familien og på alle niveauer. Valois er også det gode franske køkken, solskin i bjergene og en smuk natur. Valois ligger ca. 1500 km fra den dansk-tyske grænse. Vælger man at køre selv, er der motorvej stort set hele vejen. Danski tilbyder også fly fra både Kastrup og Billund med afhentning i Grenoble. Endelig kan man jo også vælge at køre i bus direkte til hotellet. Påsken er noget helt specielt, når man skal ud på ski. Lige meget hvilken rejsemåde man vælger, er der ikke noget som at komme frem og møde alle de glade mennesker, der sidder i solen og hygger sig. Det er tre bjergmassiver, der udgør det sublime skiterræn i Valois. Cirka 70% af terrænet er 2.000 meter over havet, så snesikkerheden er også i top. Skiløbet går helt op til 2.600 meter over havet, og byen Valois ligger i 1.430 meter. Terrænet byder på 150 km slalompister og 10 km præparerede langrensløjper. Nu ser vi lige området herovre, hvordan det er. Okay. Om vi kan ræse om kap igen. Hva? Ja. Og så skinner solen. Det er jo bare... Stedet er aldrig overrendt, og det giver store fordele for alle på pisterne. Men især nybegynderne og børnefamilierne har glæde af den gode plads. Her skal man kigge langt efter unge med for meget ski i blodet. I det hele taget er atmosfæren afslappet, og kørslen på løjperne er som regel hensynsfuld. Det er et godt sammenhængende område, og er man ikke til de røde pister, kan man bare tage de lette blå pister. De fleste pister ender, så man kan mødes, selvom man ikke kører på samme niveau. Efter lange ture på skiene hører det også med til ferien at hvile benene, og det er oplagt at gøre på en af de mange hyggelige terrasser og restauranter, der er i terrænet, hvor der i øvrigt serveres god mad og drikke. På toppen kan man se liften, som kører op til det store og velkendte skiområde Val Thorens. Hvis man vil stå på ski der i løbet af ferien, tager det cirka en halv time at nå frem. Det er en fantastisk fornemmelse at suse ned ad pisterne og samtidig nyde naturen og stilheden. Har man ikke selv udstyr eller plads til det, så fortvivl ikke. I Valois har de et meget stort og bredt udvalg af udlejningsudstyr, endda til overkommelige priser. Valois besøges hvert år af mange danskere, og en af dem er Christian Wachowski. Han er dansk konkurrenceløber og er her på ferie med familien. Vi har valgt Valois, fordi vi gerne vil til Frankrig. Vi har været i Frankrig mange gange, forskellige destinationer. Og så prøve noget nyt. Og så har vi kigget lidt på internettet og fundet Valois som værende en hyggelig fransk by i forhold til nogle af de der satellitbyer, man har været i. Rygte på internettet siger også, der er rimelig godt off-piste. Valois har rygte for et godt off-piste-terræn, og det stemmer. Det er helt i top. Området er endda så godt, at den franske fremmedlegion træner deres off-piste-evner lige netop her. Jamen, velkommen til pistevisning her i Valois. Vi kører et hold i dag, rundt antal, og det bliver sammen med Martin, Anna og jeg. Jeg hedder Grina. Når man ankommer til et nyt skisportssted, kan det være en god idé at skaffe sig et overblik over området med det samme. I Valois tilbyder Danski pisterundvisning med danske guider. Når der er mange med på turen, deles man op i hold efter niveau. På denne tur køres der i et hold, hvor man venter på hinanden. I Valois bliver der gjort meget for de unge mennesker. Der er bygget en hel park, som fortrinsvis benyttes af de unge. Her kan de bruge dagen på at udfolde og træne deres færdigheder. Der er faktisk en stor hoppepude, der er fyldt op med luft, så man kan træne forskellige øvelser og altid få en blød landing. Parken indeholder også halfpipe og forskellige hop, hvor det kun er fantasien, der sætter grænsen for ens udfoldelser. I Valois gøres der meget ud af de danske børn, som skal lære at stå på ski. Danskis børneskiskole med danske rejseledere og franske skilærere fungerer rigtig godt. Det er danske børn, der kender her, der kan have lidt sjov sammen. Stå og grine. Det tror jeg, det ikke.
Altså, man kan jo sige, at de glæder sig til at komme ned og møde vennerne om morgenen. I modsætning til, hvis du er på en østrisk eller fransk skole, rent fransk skole, der vil de jo ikke ned. De kan ikke tale sprog, de føler sig alene. Her det er jo en leg. Der findes flere forskellige muligheder for skiskole, hvor man både kan vælge længde på skoleopholdet og sværhedsgrad. Hvis børnene ikke vil med ud på ski, er der simpelthen også en løsning for det. Danski tilbyder nemlig også pasning af børn på hotellet. Valoire er ikke et stort område, men det er netop det, der gør Valoire til noget specielt. Man fornemmer den franske charme, og skiløbet er, trods størrelsen, stadig helt i top. Skiskolen, udlejningssteder og hotellerne køres professionelt, og det hele er meget personligt og charmerende. Valoire er både for erfarne og gode skiløbere, som for børn og nybegyndere. Der er plads til alle, og så er snegarantien meget høj. Når alt dette krydres med det franske køkkens fortrinligheder og den smukke natur omkring byen, så er der basis for en rigtig god vinterferie.